Da I myresyrebehandlede, ja. Der var den her af, ikke? Det er den nødt til. Ja, og så er det flat. Og så er det, der sker det der, der kommer til at sidde så mange udenpå, som ikke bliver behandlet. Ja, det kan, tænke, det synes jeg, vi skal snakke om, når vi kommer ind. Men det kan man godt risikere, at der er nogen, der støder sig udenfor. Det kan også gøre, at det vil sidde derude, selvom det er jo ikke myresyrebehandlet. Mine startede med. Jamen det er fordi, de ikke kan være der, jo. Ja. Jamen, så synes jeg, det er et problem. Ja. Nej, det synes jeg, vi skal prøve at snakke om. Fordi de går ud, og de går ind igen, og vi behandler over 4 dage. De har måske hængt udenfor. Og de skifter plads. De skifter. De var helt væk. Og så, lige da syren kom, og så, så styrte de ud og hang der i stor skæg. Og 3-4 timer efter, så var de inde igen. Og så fik de jo myresyrebehandling dagen efter. Men jeg har oplevet, at der er ved med at sidde nogen udenpå. Fordi at alle dem, der har været i den kasse, de kunne ikke være nede den nederste. Nej. Vores, de gik ud og ind. Altså, ja. De er blevet behandlet alle sammen. Nej, de jo, jeg har jo prøvet at kigge efter, men jeg er ikke helt sikker. Det er ikke mærket. Du kender dem ikke så godt. Nej, det gør jeg ikke. Så fodrer jeg kun med lige et par liter. Bare lige for at... Peter, tror du, det kan tænkes? Der er nogle sammenhænger, der ikke kender den fodrebakke der. Ja. Jamen, det kan godt, ja. Men jeg ved ikke rigtig, om jeg tør åbne den. Nej, men vi kan lige vise den. Prøv lige at fortælle om den. Ja. Den består i, man kan se det her om bagved. Den er fyldt med bier. Ja, åbningen her er også. Og den går op i en bigang her, og så er det her blikbur, det går ned, sådan at bierne kan komme over en væg og ned, gå ned til fodret, der ligger hernede. Og så kan de gå på, dels på gitter og dels på den her flamingovæg derinde, og så er der stort set ingen drukner af det. Og man kan fylde op uden at drukne bier. Meget nemmere, end man kan i de fleste andre foder. Og den koster ingenting? Den er meget billig, ja. Det er den. Hvad koster den? Det ved jeg ikke. 75 kroner eller 90 kroner. Jamen det er sådan noget, det er temmelig billigt. Ja. Og fidusen er selvfølgelig, at man kan jo fodre gratis, ja. Med stor mængde foder på en gang, hvis man ved det. Ja. Eller man kan chatfodre, og hver gang man fodrer, så kommer man ikke bier i hovedet. Nej, men vi har jo ikke brug for chatfodre, eller vi har ikke brug for at fodre så store mængder, som den her kan indeholde. Så sådan set er det underordnet med den facilitet, at man kan hælde 15 liter fod op på en gang, eller hvor meget den kan rumme. Hvor meget har den familie fået nu? Den har fået 2x4, 8 liter. 10 liter nu, ikke også? 10 liter er vi en vært. Ja. Den skal have 16-17. 15 liter i hvert fald. Så. Det er nu, når den ikke op til de øverste huller. Nej, men det siver under. Ja, det siver under. Ja. Det er bare skubbet ned til, så der er fri gennemgang. Så bierne kan sagtens nå det. Sådan. Der skal lige en gang myresyre, så er det vist med det. Jeg ved ikke, om nogen lagde mærke til, at var med dengang vi myresyrebehandlede, hvor jeg skulle demonstrere den her nassenhej, der fordamper og tømte den ud i græsset. Hvor det viste, at den lugtede, som om jeg havde kommet myresyre i. Der hele området ved siden af stedet, der hvor jeg tømte det ud, er svedet fuldstændig af. Den smule myresyre, der sad som krystaller på indersiden af den her fordamper, eller i det pap, jeg brugte som demonstration, det var nok til at svede græsset fuldstændig af. Så det er et rigtig godt ukrudtsbekæmpelsesmiddel. Helt økologisk og ufarligt, ganske ufarligt, undtagen for mennesker. Når nu Roundup udfases. Ja, så kan jeg bruge myresyre i en 100-del opløsning eller noget i stil. Nu kan du godt lige vinke til din bror. Hej, brormand. Yes. Og det var Kildestad-dronningen. Ja. Vi skal under over i Kildestad. Hvis det skulle gå et eller andet galt. Og der er klappen også væk. Jeg så vil de acceptere det der. Det tror jeg faktisk vil. Men nu ser vi lige. Får vi lige klemme den her ned. Det er at filmbåden kommer her ned. Det er lidt umuligt at få ned nogle kilder bier en gang imellem. Nogle gange må man trykke lidt på maven i stedet for.
Jeg giver en sweet. Og så den der vildte. Sådan. Godt. Så mangler der kun 4 dronninger. Og vi er skiftet. Jeg kan sagtens klare vinteren. Ved siden af en anden familie. Det er svært for den at overleve selv, men hvis den har en anden familie, og til at hjælpe med at holde varmen. Og det bliver en familie bestående af resten af pigerne der, som nok ikke er ret meget værd, plus pigerne fra de 5 piger stadig der. Som så bliver rystet ned i kassen om en uge tid, 10 dage, når jeg på tid og vejret er med mig. Men når du siger 2 små familier i en kasse, ja. Og selv en meget lille familie kan være sammen med en anden familie i en kasse, ja. Men hvordan vurderer man, hvis man bare har en lille familie, ikke? Altså, hvordan vurderer man, om den er meget, meget lille og kan være alene i en kasse, eller hvordan er det lige, man gør, så den holder varmen? Fylder man op med en flamingo, eller? Jamen, altså, hvis man kun har den ene lille familie, så må man lave et eller andet, så man indsnæver rummet. Det tror jeg er en rigtig god idé. I stedet for at lade den brede sig over mange tavler. Ja. Eller skal den stå oven på en anden helst? Ja, det kan godt være, at det bliver en fordel at have den stående oven på en anden. Altså, problemet er, hvis det bliver en rigtig streng vinter, så bliver deres biklynge ikke stor nok til at sige en familie som den der. Klare temperaturen igennem. Ikke? Det er derfor, man er nødt til at aflæggerne skal have en lidt størrelse, før man skal være sikker på, at de holder. Men det er ikke noget, at tæpper ovenpå eller gør noget udefra? Jo, det ved det jo nok. Men jeg må indrømme, jeg ved ikke, hvor langt man kan gå. Altså, jeg har et eksempel. Jeg overvinder faktisk et kielerstad en vinter. Og fik den igennem vinteren, men det var en af vores grønne vinter her i 8 eller hvor det var. Der lånte jeg et magasin, jeg satte over på kielerstadet. Og så de havde 8 af de der tavler. Eller sidst var det vist. Jeg havde en tavler, hvor jeg gav dem godt med foder. Og så ved en mild vinter, så kunne det lade sig gøre at overvinde sådan en lille bil. Så får vi en af de grønne vinter igen, så kan den her familie også overleve selv. Hvis den får tilstrækkeligt lille plads og skulle varme op. Men hvorfor snakker vi om det? Fordi vi skulle i stedet for sige, at vi skal sørge for, at familien bliver så stor, så den fylder 5-6 tavler, inden det bliver oktober måned. Jo. Men hvis man nu for eksempel har lavet den nu, ja. Så kan den dårligt nå at blive stor nok. Kan den ikke? Det ved jeg ikke, om den kan. Så kan den nå at blive stor nok. Ja. Så skal man have mange. Jamen, jeg har jo lavet den her i sommer. Ja. Altså, men nu tænker jeg jo lidt varroa og andre der, og den er har vældig mange varroa, jeg har givet i behandling og sådan noget, så jeg skal lige tænke lige, så altså, det kan jo være, at den er dårlig. Ja, ja. Men har jo været på 8 tavler. Nå, og jeg blevet mindre. Det er lavet. Nej, egentlig ikke. Nej. Ikke endnu. Nej. Altså, fylder den 5 tavler nu, så kan den sagt blive dårlig. Ja, okay. Jeg tror også en familie på 4 vinder. Det har jeg selv prøvet at hive igennem vinteren. Altså. Ja. Men det var selvfølgelig de grønne vinter tilbage. Ja. Det er jo ikke nogen lille familie. Nej. Men det kommer an på også, hvorfor er den så lille? Ikke? Altså hvis en familie på 4, ja. Som man indvinder, den er jo for lille faktisk. Ja. Og så kan man sige, er der nogen grund til, at den er for lille? Er den syg? Er dronningen dum? Eller hvad er det for noget? Ikke? Ja. Og hvis der er nogen årsag til det, som er fornuftig, jamen det er fordi vi har behandlet, og vi har delt den, eller vi går, jo, så kan det godt være, den kan overleve, men hvis den er lille, fordi dronningen har været dårlig til at lægge æg og sådan noget, så vil jeg være betænkt, at jeg tænker, den dør inden vinteren er over. Altså den her jo startet med at være lille, fordi jeg har lavet en ny familie. Ja. Det er jo ikke fordi, at... Men det er jo i juli måned, juli måned. Ja, det mener, den her var jo startet der, og skulle den være ret meget større end lådrammer? Nej, det er da fint nok. Nej, det er godt. Det er fint nok. Men det er heller ikke en lille familie. Nej, det er jo så det, jeg kan stå og høre. Ja. Det er det jo så egentlig. Nej. Altså, de her er jo på 10 rammer, fordi de har været produktionsfamilier i løbet af sommeren, ikke også? Jo. De er jo bare på vej ned fra et meget større bistyr, så de har ikke problemer med at fylde 10 rammer nu. Hvor mange yngeltavler er der? Jamen, nu har jeg ikke kigget i den her periode fra, altså det er helt tilbage til før jeg myresyrebehandlede. Okay. Så der har jeg ikke været ned at kigge, for jeg har bare haft travlt med at fodre. Men det er selvfølgelig interessant nu, ikke også? Nu har du haft myresyrebehandlet, og du begynder at fodre. Hvor mange yngeltavler er der? Er der en 3-4 yngeltavler nu? Jamen, så er du da kisteglad. Så er det godt. For du ved jo, for hver yngeltavle, der ryger ud, der ryger der jo en 3-4.000 bier ud. Ja. Og det er de bier, du skal bruge som vinterbier. Ja.
Så hvis der er det her i morgen, er det okay. Og så kan de komme med. Og så kan de være for sig selv, og så laver vi bare rummet lidt. Det er en god idé. Send en fodtaske ned eller et eller andet for at gøre rummet lidt mindre. Der er ingen grund til, at de... At de er jo ikke specielt varme, de der... Nej, men det har noget at gøre med at blandt andet og ikke at sprede foder over for mange tavler. Det kan også være ret vigtigt. Ja. Hvis det er en lille familie, ja, så er det ret vigtigt, at den begrænser sin foderopmagasinering til så mange tavler, så vinterplyngen kan nå frem til den sidste tavle. Ja. Også. Og så nytter det ikke noget at give den en 6-rammers familie 10 rammer for eksempel, fordi så spreder den måske indfodringen over alle 10 rammer, og kan have svært ved, når den er så lille, at hente det sidste foder lige bag sig. Så alene af den grund er det en god idé at indskrænke pladsen for en mindre familie, så det passer til, at de fylder de tavler, de sidder på nu her på det her tidspunkt. Det er godt, du siger det, fordi jeg faktisk sat dem ovenpå, altså fodret ovenpå, oppe, og det er jo ikke nødvendigt. Det er ikke nødvendigt, men... Nej, og så har jeg jo hængt en tavle, for de også skulle kunne komme. Hvis de fylder 8 tavler, så fylder de godt. Den. Ja. Og det har de gjort. Og så fylder de jo en tavle, der sidder udenfor, eller oppe, ikke? Og så er det jo for meget. Ja. Det må jeg hjemme. Det kan godt være en idé at indskrænke de små familier i hvert fald, så de kun lige fylder det. Ja. De fylder de tavler der, og det kan man bruge fodertaskerne til. Ja. Og i trusladerne er det jo ikke noget problem, Niels. Der fylder man jo bare den der bagvæggen fremad, også, hvis de fylder for lidt. Ja. Så tager tavler fra, og simpelthen inden de når for langt med at udbygge de sidste tavle med fodret. Ja. Hvor får trostadsholderne deres sække fra? Sækkene? Ja. Det ved jeg ikke. Det er ikke i dag. Der er sort mange. Sæk til trostaderne. Hvorfor I sække fra? Til trostader. Skal vi gå redde for det? Til at dække over trostader, til at dække over tavlerne. Jeg tror underlag. Ligge underlag fra din seng. Nej, de der flamingo. Ja, vel der kom her. Nej. Ja, det er sådan en skumgummi underlag. Okay. Ja, jeg bruger Britas madras. Men det er isoleret. Det er godt, og der er jo ikke møl i det. Okay. De spiser lidt af kanten, men hvis de synes, det smager godt, så er det fint. Ligge underlag. Absolut. Har du aldrig prøvet det? Til nej, vi, altså herinde har vi faktisk ikke, men det kan så ikke gælde samlingerne jo. Nej. Men jeg tror nok, at de har i gang til. Det kan bare lægge en flamingo. Man får nogle lag, når de kommer på 20. Ja. Men der er mange muligheder for at isolere. Ole spørger, om man kan lægge en flamingoplade over. Ja, men du skal beskytte den mod bierne, for de æder du. Ja. Jamen, hvis man har plastik, ja, og så flamingoplader ovenpå. Ja, det kan jo godt. Men den kan du ikke få til at gå ned bag ved tavlerne? Nej. Skal den plade til at sidde bag ved tavlerne også? Ja, ja. Man skal bare passe på, at bierne ikke har adgang til flamingo. Jeg har prøvet at isolere en magasinkasse engang med flamingo. Det lå ud over hele stedet i løbet af kort tid. Så i sommerperioden. Hvis flamingoen er for løs. Det må det være. Kan det godt være det? Magasin, ja, det var sådan en frugtkasse, ikke også? Ja, det er nok for løst. Ja. Isoleret med Jyllands ting. Ja. Er det lige så godt som en sæk? Ja. Der er mange søndagsudgaver. Der er mange tricks med tilbudsaviserne og sådan noget. I den her tid her, der kan vi jo ikke få avisen. Det er meningen at komme igennem. Godt. Er der mere, der skal spørges om nu her i forbindelse med rådningsskift eller fodring lige nu, inden vi går ned og tager det hele en gang til? Tak.